Vores produkt er selve rummet, hvor astronauten skal befinde sig under hele turen. Det er ikke let at finde den perfekte løsning til dette problem. Der er nogle krav, som skal opfyldes, og nogle ting, man må tage til eftertanke. Selve turen vil tage cirka 10 minutter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Puff! Wow. Men inden da, så skal astronauten være klar allerede nogle timer inden han letter. Det kommer nemlig til at blive rigtig, rigtig varmt. Det vil sige, at astronauten skal sidde nogenlunde behageligt, så han ikke kommer til skade. Lidt ligesom i en bil. Derudover er det også vigtigt, at han er beskyttet mod G-kraft. Han skal være fastspændt, men på samme tid skal han have mulighed for at kunne bevæge hænderne, hvis han skulle indstille raketten under turen. Hvilket er ret vigtigt. Selvfølgelig skal der også være iltflasker, så han kan få ilt i kroppen. Disse iltflasker skal også være fastspændt, da det også er vigtigt. Og så når alt er parat og klar, så er det bare om at sende gutten afsted, og så ønsker vi ham en god tur. Bum. Created using Powtoon.